Det var lang tid efter bogen kom, Tønnesagen. Og jeg tog næsten ikke at læse den, for jeg tænkte, hvor meget går den ind? Rør, far, vil jeg... Far elsker os. Helt fra researchen begyndte, at vi skulle lave den her film på Fyn, til den dag, den sluttede. Alle har bare taget imod os med den største gæstfrihed. Er det højre eller venstre? Ja. Det kom. Nej, ikke. Men det er bare fedt, at når vi drejer ind ad en grus, så ligger til højre. Det er et hus, jeg gerne vil ind og se på til den her film. Og så tog vi derind, og så åbnede vi døren, og vi kender dem ikke. Det er vildt fremmede mennesker. Og det er... Det er en gård, der bare ligger alene i markerne. Og det er ved at blive aften. Så bare må vi komme ind. Ja, kom ind for. Så går du bare stille og roligt sådan her. Så du ikke løber op, men du går sådan her. Ja. Og lige bare og når hende. Så bliver hendes... Ja, præcis. Ja. Jamen, det hele startede med sagen, den dukker op i avisen. Og det slog mig bare. Jeg kunne ikke forstå, at man kunne gøre sådan noget mod sine børn. Jeg har jo hele tiden hørt det der med, at alle forældre elsker deres børn. Og det, var en, det tror jeg jo på. Men det er der nogen, der ikke gør. Nu var alle de mænd, der var hjemme hos jer i går. Bare nogle gæster. Det var bare nogle af fars venner. Filmen handler jo om pædofili og incest. Jeg blev bare vred over, at nogen kan blive svigtet på den her måde. Fordi i det øjeblik, du har kendt det sejre, så kunne du ikke undgå at føle sig med. Vi skal ikke have nogen følelse. Nej, så kunne han være vred. Nu ved han det. Men nu ved han det jo, så han kører jo ikke, han pulserer jo ikke på den samme måde mere. Nej, han er tykket på den lidt, ikke? Ja, det er retfærdigt. Det er din egen skyld, jo. Ja, det er sådan, at man skal sige, forkert. Det er din egen skyld. Ja. Prøv at tænke på, vi er sådan et par stykker, der holder en privatfest nede på havnen i lagerbygningen i morgen aften. Hvis du har lyst, så kunne jeg godt skrive dig i døren. Ja, nej, det kan jeg ikke. Jeg skal hjem. Jeg fortæller den her historie, fordi den har gjort ondt på mig. Og jeg har mødt nogle mennesker, som har turt at fortælle mig deres historie. Hvor er mine piger? Ikke. Mogensen har fortalt, at han så dem gå herind til dig. Det er rigtig godt, Mathilde. Jeg stod nede i receptionen, og det er jo klart, at Kjeld gerne vil vide, hvor de er.